bliver drive og vælge. Det er jo sådan, at rigtig stærkt opad. Overskud. Fuldstændig. Det der er det sjove ved det er faktisk, at det skal være ret hårdt sendt op for at give belastning på pumperne er de punkter, som de punkter. Stand op, kom igen. Sit down, kom igen. Stand op, kom igen. Sit down, kom igen. Stand op, kom igen. Sit down, kom igen. Han kan nogle trick. Ja. Du skal bare lære ikke at gentage det, dumt. Stand op, kom igen. Ja. Skal den? Ja. Sæt det fast. Ja. Skal det så på makro? Søren Trier. Yes. Kom god. Jo, kommer han. Hvordan er stængerne i dag? De er rigtig gode. De er rigtig gode. Halvstukke. Jesper Grønbæk. Værsgo. Veteranerne er med i dag. Og han har taget næste generation med. Ja. Skal nogen til at slå ham? Bagfra. Så sætter vi en tur den. Så stikker han. Kigger man lige ned og håber, der ikke siger det der. Ja. Nogle gange sidder man sgu glad. Der er en her 7 eller noget, ikke? 9.